Det er Sofia Karlsson og en del af orkestret. Er det ikke korrekt, Sofia? Det er ikke hele orkestret, vel? Nej, det er ikke hele orkestret. I virkeligheden er der, men det er magiterning af orkestret. Og I skal synge en sang, som hedder, og Gustav, nu må du rette mig, viser fra Kåkbrinken. Umiddelbart lyder det en lille smule lummert. Hvad er Kåkbrinken? Det er en gata i Stockholm. Det er en gade i Stockholm. Mm. Jeg lover. Det er bare svært, fordi jeg står og taler med en 2 meter høj orm. Kan jeg få dig til at sige Kåkbrinken? Kåkbrinken. Mine damer og herrer, en sang om en gade i Stockholm, i Gamla Stan endda. Mine damer og herrer, Sofia Karlsson viser fra Kåkbrinken. Det sjunger i hjärtat när jag viskar ditt namn.